utroligt, man står her, man er aldrig, hvis du er helt fladt, man falder jo ikke. Nej, det gør man ikke. Det var godt til at træne. Så er man da fuldstændig afslappet eller andet. Jeg er også 14, jeg spiller efter. Hvad har du dårligt? Ja, med det. Nej. Oj! Og så tager han lige den af. Lige 8. hop.